Og husk nu på min ven, at dine medstuderende også er spændte på dig, ja! To piber i vi og danser. Men i konflikt med dig selv, hvad nu hvis hele sagen slet ikke er ledig? På varme! Så giv på toppen af bakken. Så giv det, når studieformen den svinger. For øjeblikket har vi det ærligt herpå. Dramaturgien i vores postmoderne og meta-agtige hysteri. Men den dag til at fagene kommer ind, så er de jo nok engang. Må vi vælge med fornuften og undertrykke de teatertanker. Godt alternativ til skuespillerskolen. Men indtil videre har du ikke andet på dit tv end en teaterfestival i Polen. Og på drama tog fiber drømmende frister. Men den dag dagpengene stopper det, så er de jo nok en gang. Må du tage et job i Netto og undertrykke din teatersang. Thank you.